Den bliver altså også smidt væk. Det er godt kommet. Niklas Landin. Det er fuldstændig vanvittigt. Flyvende hen over halvgulvet. Eksisterer han endnu, eller hvad? Det gør han. Det er en fighter. Sådan agerer en anfører. Morten Olsen. Klasse Danmark. Bare nyd det. Der kom Lauke med... Og det var Jacobsen i gang med at peppe publikum op, som om det var nødvendigt. Det er nok egen glædesrus, der ryger ud af kroppene. Vi skal se en Rasmus Lauke her. Prøv lige se det. Ronaldo go home. Et spil i knæet undervejs. Og her. Og det er Hans Majestæt. Hans Lindberg og hans kongelige højhed. Kronprins Frederik. Ja. Hans Lindberg, som jo var reserve under OL-triumfen i 2016. Og som altså kommer ind og får sin VM-medalje. Rasmus Lauke. Kæmpe slutrunde af arm. Og det samme om Flensborg-kollegaen, kan vi sige her. Anders Zachariasen. Internationalt gennembrud af de store. Og et gennembrud mere her. Stort gennembrud. Måske det største af alle. Magnus Landin. Lasse Svand. I Torp. Mads Mensah det samme. Mensah og Nikolaj Jacobsen. Med en lang fælles historie. Begyndte i Aalborg. Kombinerer træner, spiller og et venskab i Reinecker Løven. Nu har de vundet guld med Danmark. Fordi holdet af Kai, han står her med en guldmedalje, og den guldmedalje lå for et øjeblik siden i flyvemaskinen, og den var jo på vej tilbage til Karup med Nikolaj Øres guldmedalje. Det var hurtigt, du ville af med den? Jamen, jeg har simpelthen en samling uden lige derhjemme i forvejen, så jeg tænkte, der var nok en personale i flyet, der gerne vil have den. Hvorfor tog du den i af? Jamen, den er egentlig ikke trygt i min dejlige lomme her, min lille muffedisse her nede på maven, men den må have flygtet ud jo. Hvor er du god, Morten Olsen? Pragtkamp af Morten Olsen. Norge bliver gennemtæsket i denne VM-finale.